Den er kandidat til årets traktor. Den er kæmpe stor. Alle hjul er lige store og kan styres parvis. Den nye klasse Arion er en stærk kandidat. Den er 6,2 watt, der kultusar. Den er 20-30 cm i jorden. Vi kører på nogle rigtig lærede stykker med nogle virkelig seriøse bakker, hvor vi både kan ned og opad, og det sker med 6-10 km i timen. I dag i Powergear, der er vi virkelig kommet i stedet en stor grej. Klasse serien 4500. Og med klassisk RTK-autostyring, så har man jo god tid til at få læst dagens avis. Under motorcenten på klasserien, der gemmer sig der en stor 13 liters katteblad-motor. På 4500, som vi kører med i dag, der yder den 403 hk-kræfter. Og på den store serien 5000, der yder den hele 580 hk-kræfter. Det er så nemt med kølerne på klasserien-traktorerne, at de kan blæses ren inden fra kabinen ved tryk på en enkelt knap. Det betyder også, at det er kun de største rester, skidtrester, der skal fjernes med en luftstol, og det er der jo faktisk rig mulighed for her med det gode udsyn, vi har til kølerne. Oliepinden, når man skal tage oliestand, den sidder helt herinde på klasserien. Og det er intet problem at komme ind og få fat i den og hive den ud. Men det er værd problem, det er at komme ind og ramme hullet igen og få sat den ordentligt i. Især hvis hjulene ikke er drejet ud, ligesom det her. På højre side af klasse-traktoren, der er der et dejligt stort skab til både batterier og værktøj. Der er god plads her til vores vaskekasse og vores liftkugler. Ydermere så har jeg der tre batterier heromme på siden, fordi klasse-traktoren har både 12 volts anlæg og et 24 volts anlæg. 24 volts anlæg, det er lidt en fremtidssikring, klasse har gjort sig. I fremtiden der vil vi se flere og flere redskaber komme med elektroniske motorer i stedet for hydraulik. Når vi skal afmåle og påfylde vores hydraulikolie og tjekke standen, så skal vi have fat i vores 13. nøgle her på vaskekassen og løsne hele 4 bolte. Da det er igennem den her afskærmning, der kunne Klaas måske godt have lavet nogle clips eller en eller anden ting, der sad fast med, i stedet for at man skal løse de her bolde hver gang. Det er lidt besværligt. Det her er en vores påfyldningsdus til hydraulikolien. Hydraulikolien og transmissionsolien, de er adskilt på Klaasen her. Og intervallet for begge, det er 1600 timer. Og når vi så skal tjekke vores transmissionsoliestand, så bliver det slemt. Så skal vi ned og blive beskidt under traktoren. Så er vi kommet ind under maven på vores klasserien, og det er heroppe ovenover os, at vi påfylder transmissionsolie gennem stussen her. Det siger sig selv, at det er noget, der skal trykkes op, når det er en bundprop, vi skal fyldes i med. Så derfor er det kun forhandleren, der kan gøre det. Skueglasset til at tjekke, hvor meget transmissionsolie der er på, den sidder her gennem godt af vejen. Og man kunne jo godt ønske sig, at klasserien de har sat den ud på siden af traktoren, så det var lidt nemmere at holde øje med, i stedet for at man skal ned og lægge rodet hver eneste gang. Mange vil nok have den fordom, at når en traktor ikke har affyret foraksen, men kun affyret kabine, så vil den være utrolig stiv at komme på vejen med. I og med, at vi har en 1700 kg tung frontklods i frontliften, og vi har knap så meget lufttryk i dækkene, og at vi har et redskab dækket i liften i trækbommen, så er det i hvert fald ikke med til at gøre traktoren mere stabil på vejen. Men jeg synes faktisk, at til trods for de her ting, så er det ikke de store ruster, der kommer på vejen. Den gynger dog lidt, og det tror jeg, der kan afhjælpes ved at få et højt lufttryk i dækkene, og så et listræskab på traktoren, så vil jeg faktisk tro, at den vil gå forbavsende godt på vejen, til trods for, at der kun er en affærd af kabinen. Kabinen er lånt fra Klaas finsnitter, og på serientraktoren kan kabinen leveres i vendbar udgave, der drejer 180 grader på under et minut. En vendbar kabine, det er ganske smart, synes jeg, at man har mulighed for at kan vende kabinen rundt. Det kan både være til skovlæggesæt, det kan være til rodfræser og mange andre specialopgaver. Især i skovbrug ser man, at det er ofte anvendt. En af udstigningsforholdene på klasserien er ikke alt for god. Den lodrette stigning her minder på mange måder meget tasker. Og det duer altså ikke rigtig til en traktor, hvor du skal ind ud af mange gange i løbet af en dag. En anden ting, det er døren. Dørhåndtaget synes jeg klasser sat alt for højt op. Jeg skal hele 3 trin op i trappen, før jeg kan nå dørhåndtaget. Det er jo rart, at klasser de satte dørhåndtaget hernede, fordi så kunne man nå den fra jorden.
Herover i CB-skærmen, der finder vi virkelig rigtig mange gode detaljer og finesser, som gør det absolut nemmere for brugeren at bruge traktoren og arbejde med den til daglig. Udenbart så er der to skærmbilleder. Der er den, vi ser her, som vi bruger i marken, hvor vi får oplyst vores hydraulik og vores lift. Og herinde i midten et skærmbillede, vi selv kan bestemme, hvad vi vil have set. Ellers så har vi et skærmbillede, der nok mest er tænkt til vejen. Vi har vores speedometer, vores omdrejninger, og vi har tank, og vi har temperatur på vand og lufttryk på systemet. Man navigerer rundt i computer med drejehjul, der gør det nemt og enkelt at overskue menuerne og finde den ting, man leder efter. Men klassisk gør det endnu nemmere med to genveje. Henholdsvis en hotkey og en CB's genvej. Inden for hotkeyen, der er der adgang til de mest brugte funktioner. Det er blandt andet lift, og det er styring af hjulstyring, og det er belastning osv., man har let adgang til gennem hotkeyen. CB's genvej derimod, den bestemmer man selv, hvordan der skal bygges op. Der kan vi se vores afstyring, vi kan se vores lys i skærmen, og vi kan se vores forårsmusik. I de fleste computer, man ser, der går man ind i hydraulikmenuen og vælge de forskellige udtag og enten sætte op eller ned for sin hydraulik flow eller timer funktion. Men her i CB-standen, der er det simpelthen så nemt, at du bare drejer over de forskellige hydraulik og ved et drejehjul med det samme forøger eller formindsker flowet og tryk, uden at skal trykke OK. Det er virkelig, virkelig smart. Og det er faktisk sådan, at man kan gå ind og vælge, hvis der er flere maskinfører, der kører med traktoren, lave forskellige serier, så man har sin egen serie at køre med, og derunder sine egne redskaber, så du skal ind og omprogrammere dem hver gang. Men det er faktisk ikke kun i skærm, at man kan programmere de ting og gøre. Her i joysticket, der er der nemlig hele 8 genveje, du kan gemme knapper, man kan bruge til forskellige funktioner. Hvis vi blandt andet ser på F7 og F8 her, der har vi sat vores hydraulik, således at vi, når vi kommer til marken med vores kultus her, kan hæve og sænke haren på hydraulikken her, ligesom det var en liftkontakt. Der er mange forskellige indstillingsmuligheder for sin hjul på serientraktoren. De styres her fra joysticket til siderne, hvor du indstiller, hvor meget vinkel der skal være på hjulene, eksempelvis ved firestyring eller ved dogwalk. Det er en dejlig bred kabine, der er dog ikke så meget plads bag ved sædet til en taske, men det er Klas Rød bor på med deres mange aflægningspladser. Klas A'en har blandt andet sat to køleskab i, et ovenover vores vindue og et her nedenunder passagersædet. Det gør også, at der er rigtig mange aflægningsmuligheder. Der er også blevet et plads over på højre armlæn til en telefonholder. Det er faktisk rigtig smart, at telefon kan ligge her under kørsel og følge med armlænet op og ned, hvis vi er ude i nogle ujævnheder. Efter en dag i marken med det tyske kraftværk her bag mig, så må vi sige, at konklusionen er helt klart, at der er virkelig trækkraft i Klaas-traktoren. Det er ekstremt stivt lever, vi kører på, og det er nogle store bakker, som jeg sagde i starten. Men jeg synes alligevel, at Klaas den har vist, at den godt har kunne rykke den her 6 meter stuphar afsted i rimelig passende tempo, når man tænker på, at den har været så dybt jorden, som den har været. Til trods for, at traktoren er så stor, som den er, så er den rigtig snil og handy at komme rundt med. Vi kan godt nok med Klaas' RTK-autostyring i dag, og det gør, at vi kan springe ved anden, tredje og fjerde skår over, hvis det er det, vi vil. Men paradoxalt nok, så kan man faktisk sige, at den her trakt den kan vende rundt og køre op i skåret lige ved siden af, selvom det kun i går så en 6 meter har, vi har bag på traktoren.